det er efterhånden et stykke tid siden, jeg har spillet House Flipper, men jeg synes bare, at den her grund, den er sådan lidt efterårshyggelig, lidt Halloween-agtig. Og jeg tænkte, hvad kan være mere perfekt, end at pynte op til Halloween her på min gårdbutik? Den nye julehoodie er landet, og den er så flot og fin. Men den sælges kun i kort tid. Så skynd dig, hvis den skal være din. Hvad siger du, Rufus? Du leger gemmeleje, fedt. Yes, vi gemmer os. Jeg synes, det kunne være så hyggeligt, hvis vi plantede nogle græskar og dekorerede med nogle græskar og gjorde det rigtig Halloween-hyggeligt, mens vi måske venter på, at House Flipper laver en Halloween-opdatering. Det ved jeg ikke, om de gør i år. Det plejer de at gøre, og jeg synes, den er måske blevet lidt mere fesen fra år til år. Den første, vi prøvede, den der med Samantha Myers hus, den var vild. Men den sidste år, det var noget i en lejlighed, tror jeg, og der kom nogle Halloween-ting, og dem kan vi jo bruge, og det er glimrende. Men selve opdateringen, synes jeg, var lidt tam. Altså, jeg kunne ikke sådan helt finde ud af, om jeg var færdig, om det var det, og jeg, altså, når jeg søgte efter det, så var det bare det. Hvad hvis vi søger inde i Occasional? Der må være nogle Halloween-ting her, der er de her ting fra sidste år. Vi skal ikke have nogen rensdyr endnu, det er overhovedet ikke endnu. Men sådan en her. Et stort græskar med en blomsterkrans på. Det tror jeg da nok, vi skal. Og blomsterne, de har nogle fine farver. Okay, den er godt nok stor, den her. Hvor stor er den største? Skal vi have sneen stående her? Og er det overhovedet den største? 78 kroner, det er jo med billigt, ikke? Det er en lille, og det er en stor, og det er bare en almindelig. Så det var den største, vi havde fat i. Så er der også med græskar. Jeg ved ikke, det er ikke lige så hyggeligt, synes jeg. Vi kan også godt gøre... Nej, det kan vi ikke. Jeg troede lige, vi kunne gøre græskar en anden farve, men det er ikke kun blomsterne. Jamen, det er fint nok, tror jeg. Det er vi lidt ligeglade med farverne på blomsterkransen. Det er lidt hyggeligt det her. Ved I hvad? Før vi fortsætter, lad os lige bygge en græskarmark. Eller vi planter nogle græskar, ikke? Nu har vi jo lavet en gulerodsmark herover med alle de gulerødder, som vi skal fodre vores alpaka med. Hvor er vores alpaka? Har vores alpaka overhovedet fået mad like nogensinde? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke sikker på, at vores alpaka er i live. Jo, den er herover, ikke? Det er ikke den, der ligger der. Det er bare en falsk, det lover jeg. Og så er der alpaka-uld, som vi har til salg her i vores gårdbutik. Alpaka John, som ikke hedder Alpaka John, den hedder Skræktand. Lad os lige få fat i noget mere af det der alpaka-uld, ikke? Det ligger der. Haps. Så skal du have noget mad. Give a treat? Har jeg noget? Ja, jeps, der var en gulerod der, ikke? Sådan der, så behøver vi ikke have dårlig samvittighed. Så har vi givet den noget at spise, ikke også? Jeg tror også, vi skal have lavet noget hyggeligt herinde, noget Halloween-agtigt. Ej, det bliver så hyggeligt. Jeg tror, vi laver vores græskarmark lige her, så vi har det hele nogenlunde samlet. Så vil jeg gerne have lov til at plante nogle græskar. Jeg glemmer altid, hvordan man gør. Vi skal lige håbe den først. Så vi tager den her, ikke? Sådan der, det var sådan, det var. Rufus, flyt dig! Flyt numsen, Rufus, ellers så går det galt. Det kan vi ikke have. Flyt dig, Rufus! Det er et meget skarpt værktøj, det her. Det er sådan en rigtig haveredskab, ikke? Og siden den kan lave sådan en firkant her bare ved et hug, så tænker jeg, at den er rimelig skarp. Herover til. Det må være en fin størrelse på en græskarmark. Måske lige en bredere. Så skal det nok blive godt. Ej, jeg har dem forskellige veje. Hvorfor vender de forskellige veje? Det giver ikke mening. Nå, det er sikkert ikke noget, jeg kunne gøre noget ved. Så lad os finde vores græskarfrø her. Der, ned med den. Vi får lavet vildt mange græskar nu. Det bliver så godt, det her. Det bliver så godt. Altså, jeg synes altid, at oktober måned, det er altid den korteste måned på hele året. Man når knap nok i gang med at lave Halloween-hygge, og så er det tid til at tænke på jul. Men jeg er ofte også lidt tidlig på den med det der med jul. Kan I huske der for et par år siden, da jeg pyntede op til jul i oktober for at pranke Emil, fordi han skulle til julefrokost i oktober? Det var også dumt. Hvem gør sådan noget? Det var hyldende morsomt. Men er det overhovedet meningen, vi skal vande det her? Jeg kan simpelthen ikke huske, hvordan man gør. Nu har vi vandet dem. Jeg ved ikke, altså, jeg kan ikke se, jeg har vandet dem, så jeg tror ikke, det var meningen, jeg skulle vande dem. De vokser nok. Vi har ikke brug for vand. Men nu har vi i hvert fald lavet en græskarmark, og de skal nok vokse op i løbet af de næste par minutter, eller hvor lang tid der nu lige går. Jeg tror ikke, der går lige så lang tid som i virkeligheden. Så meget kan jeg godt afsløre. Men nu skal vi finde en bænk. Måske vi skal finde noget udendørsmøbel. Der er nogle gode nogen. Okay, den her er ellers virkelig flot, men jeg synes måske ikke rigtigt, den hører til. Altså, er det noget nyt? Er der bare kommet sådan en opdatering til Garden Flipper, hvor de lige tilføjer nogle nye ting? Kan I fortælle mig, hvad den kommer i? De kom ikke i Garden Flipper. De er heller ikke i Base Game. De er kommet i Farm Flipper simpelthen, og så er det bare stadig udendørs ting. Ja, okay. Nej, Rufus, jeg blev så bange, fordi jeg troede, der gik en mus eller en rotte ned under min skærm, og så var det bare Rufus. Okay, det var faktisk lidt uhyggeligt, det der. Vil du være venlig at stoppe med det?
Jeg synes, den her bænk, den kunne godt være lidt uhyggelig. Eller hyggelig, mener jeg selvfølgelig, ikke? Vi laver ikke uhyggelig Halloween, vi laver hyggelig Halloween i dag. Skal den være hvid? Ej, det er ikke så hyggeligt, tror jeg. Den der dark ash, det er den, vi bruger i resten af huset. Den tror jeg, vi fortsætter med. Og så ved jeg ikke helt, altså jeg har lyst til at bruge den mørkegrønne, fordi den passer rigtig godt til området. Den ser rigtig godt ud, men den er jo ikke så Halloween-agtig. Men det er den her orange heller ikke, den er sådan lidt fesen. Ej, den er faktisk virkelig fesen, og så ligner den er beskidt. Hvordan ser den grønne ud? Ej, den grønne er bare meget flottere. Altså, jeg synes, vi skal vælge den grønne, fordi den er jo også lidt plantefarvet. Og det er jo vores gårdbutik, hvor vi hovedsageligt sælger planter, ikke også? Og syltetøj og honning og alpakkeuld og haveredskaber og alt det der, ikke? Jeg tror, vi sætter sofaerne den her vej, fordi så kan vi nemlig lave sådan en lille hyggesofasæt her. Ej, jeg glæder mig til, når jeg skal flytte, og vi skal lave havemøbelsæt og sådan noget. Eller vi skal ikke lave sættet, men vi skal sætte det op et sted. Og vi skal have et udendørs toilet! Der er sådan en lille hjerte skåret i, og det skal vi have. Jeg har ikke tænkt mig at bruge det. Åh, ikke et tredje græskarne. Jeg har ikke tænkt mig at bruge det, fordi vi har også et toilet inden. Nej, det har vi faktisk ikke. Vi har ikke noget toilet i vores gårdbutik. Ikke endnu. Det kommer jo. Det kommer. Så indtil da, der bor vi altså lige uden dørs toilettet, ikke? Vi får det lige ud af træerne. Sådan lige i skyggen her. Det er da hyggeligt. Og vi kunne da lave sådan en lille sti henover til det. Men det vender vi tilbage til. Rufus. Ud af græskarbedet! Altså, vokser det nogensinde op? Er de på vej, eller skal de have mere vand, eller skal du bare have sygt meget vand? Jeg tror ikke, det hjælper at vande. Rufus, nu skal du ud af det bed. Lad os lige finde sådan en lille bord her. Det er jo selvfølgelig ikke stolene, vi skal kigge efter. Og det gør vi heller ikke. Hvad hedder den her, den der Yumira? Man skal altid kigge på navnene, så kan man se, hvad for en, der passer til. Er det 100 meter, vi skal have, eller 125, eller 150? Jeg synes, den er lidt lille. Måske vi godt kan tage det længste. Ja, det kan vi godt. Den kan stå der. Ej, hvor hyggeligt bare. Og så skal vi selvfølgelig pynte lidt med nogle græskar. Vi skal have den der, og så hedder det... All Occasional. Hvor blev den af? Der. Så har vi græskarne igen. Har vi andre Halloween-ting? Jamen, så er de længere nede. De er ikke lige så nye som dem, vi fik sidste år. Jeg forstår til gengæld ikke, hvorfor der skal være blomsterkrans. Jeg vil også godt have nogle græskar uden blomsterkrans. Men det kan vi ikke. Men vi kan give den hvide blomster, hvilket er også ret cute. Jeg kan bedre lide dem med farver. Så det bliver bare den farve, det sådan kommer i. Men det er bare lidt for meget, synes jeg, når der er blomsterkrans på dem alle sammen. Der er også en, der er lidt uhyggelig. Den kan vi gemme om på den anden side af huset her. Vi gemmer den herovre. Så er det helt sikkert noget, man glemmer at fjerne, når det ikke er Halloween mere. Ej, jeg ved ikke, om vi skal fjerne vores Halloween-pynt. Jeg synes måske, vi kan da godt sige, at det her det er et Halloween-hus. Ej, hvor fint! Og lidt uhyggeligt. Hvordan har vores små bier det? Det aner jeg ikke. Der er ikke funktion i dem her. Det er bare pynt. Men det er ret hyggeligt, ikke? Med sådan nogle bistader her. Og så sælger vi honningen herinde. Og hvis du ikke har set den episode, så det her skilt, det er jo et, jeg bare sådan har tegnet på min iPad. Og så taget det ind i spillet. Og så ligner det, vi har håndskrevet og håndtegnet et skilt her. Det ligner nærmest, vi har skrevet det med benzin eller et eller andet klamt olie. Ja, det var lige den brush, jeg lige fandt. Og lige faldt for, ikke? Sker der noget her? De springer op! Eller springer ud, eller hvad? Kom nu. Ja, der sker ikke noget. Jeg tror altså, de er lang tid om at vokse dem der. Meget længere tid end gulerødderne. Men sådan er det også i alle andre spil. I Disney Dreamlight Valley, der tror jeg, at græskar tager sådan 4 timer, og gulerødder tager måske 5 minutter eller sådan noget. Og der er også sådan et her. Okay, det er lidt meget. Der er også den her. Det er sådan et lille hus. Et græskarhus. Ej, det skal vi ikke have. Det tror jeg ikke. Det er ikke lige så godt. Vi har også nogle her, og der vil jeg simpelthen også ønske, at vi kunne fjerne de der skelethoveder. Kan ikke se, hvad de skal bo her for. Lad os sætte noget op her. Ja, den er lidt hyggelig. Jeg kan ikke komme ud. Så er den der. Ud med mig. Hvad kan vi ellers finde af Halloween-pynt? Der er edderkopper, og så er der sådan nogle lanterner her. De er vildt Halloween-agtige. De er jo ret gamle, så det er ikke sådan nogle, man kan lave farver om på eller noget. Åh, den er fin. Ej, dem skal vi helt sikkert have flere af. Men hvor de skal stå, det ved jeg ikke. Måske vi sætter en op på bordet her. Ja, det er også ret hyggeligt. Så er der et ur. Der er en flagermus. Vi skal også lige have edderkoppen. Man kan få den i forskellige farver. Hvorfor skulle man ville have en grøn edderkop? Vi skal da selvfølgelig kun have sorte edderkopper. Sætter vi den lige sådan der. Og lige en her. Ej, det er lidt hyggeligt. Lidt uhyggeligt, ikke? Ej, det bliver så fint det her. Og hvad skal vi ellers have? Et fugleskramsel, det skal vi stensikkert have. Jeg har ikke været mere sikker på noget i dag. Kan den ikke stå i vores bed?
Jamen, det er også meget irriterende. Vi sætter den bare hernede, ikke? Og vi kan tænde det. Har I set det? Det er et fugleskræmsel, der er et jack-o'-lantern. Det vil sige et græskar, der er blevet skåret i hovedet og har fået sat et stearinlys ind i, ikke? Så er der sådan en her. I tilfælde af zombier. Ødelæg glasset. Og det er jo sådan lidt The Walking Dead-inspireret. Fordi der var også en, der havde sådan en bat med sådan noget pigtråd på. Han brugte den bare ikke til zombierne så meget. Eller jo, det gjorde han også. Han brugte det også sådan lidt til de levende mennesker, og det ved jeg ikke helt. Det synes jeg ikke var så fedt. Det stoppede jeg med at se på et tidspunkt. Jeg tror, vi sætter den lige her. Luk den dør. Ingen zombier i køkkenet. Vi sætter den der. Det er ikke så pænt. Men altså, det er jo også bare Halloween-pynt, ikke? Ikke fordi, at man får besøg af zombier i virkeligheden. Åh, en spøgelse! Den er cute. Jeg skal helt sikkert have et spøgelse heroppe i... ja. Det er noget med det her spøgelse. Det vil kun stå på gulvet. Eller på bordet. Men skal vi så ikke sætte et bord heromme? Vi sætter et bord der. Og så vi køber lige spøgelset på forhånd. Vi sætter den lige der, ikke? Så finder vi et bord. Et udendørsbord måske. Det er måske ligegyldigt i virkeligheden. Det skal jo bare være sådan et aflastningsbord. Er det ikke det, det hedder? Ja, det var ikke her, åbenbart. Og det her, det kunne også godt se lidt udendørs ud. Kunne det ikke det? Er det godt? Jeg tror måske, vi er mere på noget af det, vi også bruger inde i vores gårdbutik. Sådan noget her. Og så i dark ash. Og en god højde også. Jeg håber virkelig, der kan stå et spøgelse på den her. Ja, det kan der godt. Sådan der. Så har vi et lysende spøgelse, der står der. Jeg synes også måske, vi skal have nogle gulvtæpper. Ved godt, det er lidt mærkeligt at have udenfor, men der er læ. Og det er fint. Og vi tager det ind, hvis det regner. Og sniger. Og sådan noget, ikke? Okay, der er jo rent faktisk sket noget med vores græskar nu. Nu begynder man at kunne se det. Fedt. Så er det endnu mere Halloween-agtigt. Okay, Rufus, slap off. Det er bare græskar, og der er ikke engang nogen græskar på endnu. Der er kun blomster. Men det skal nok komme, det er jeg sikker på. Jeg spekulerer stadig på, hvordan vi kan gøre det her lidt pænere. Hvordan vi kan få det pyntet på en god måde, eller... Jeg ved faktisk ærligt talt ikke rigtigt, hvad vi skal bruge det til. Vi skal have fundet nogle gulvtæpper igen, og der er faktisk noget grønt. Det kunne jo godt være, at vi skulle bruge noget grønt, fordi det vil passe til vores sofaer, men jeg synes, det bliver lidt meget grønt på et sted. Så måske noget kontrast ville være bedre, og så også lidt mindre, ikke? Det her, det vil være lidt Halloween-agtigt. Det ser faktisk sådan lidt, lidt slidt og lidt spooky ud på samme tid. Måske et rundt lidt, der ligger herovre. Så skal det være lidt større. Så ser det sådan der ud. Okay, det er lidt mærkeligt, ikke? Jeg tror lige, vi skal fokusere på, hvilket gulvtæppe vi skal have her først. Okay, er det her vildt stilet, eller er det vildt kikset? Fordi jeg synes, det er lidt Halloween-agtigt. Det får bare græskarne til at se mindre orange ud, og det kan jeg ikke så godt lide. Men jeg synes, det er meget pænt. Og jeg ved ikke helt. Det er lidt svært. Fordi det bliver lidt meget, synes jeg, til de andre dekorationer også. Der er jo også dem her. Det var også noget, der kom til Halloween sidste år, tror jeg. Det er godt nok blomsterblade, men jeg synes lidt, det ligner sådan nedfaldsblade fra træer. Det kunne man godt have lidt sådan herinde. Så ligner det lidt, der er faldet nogle blade ned, ikke? Fra træerne. Der er godt nok ikke orange blade på træerne, hvilket er... det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Det er også grantræer, så gør det ikke noget. Grantræer, de er grønne året rundt. Jeg tror, vi sælger det her gulvtæppe. Det er for mærkeligt. Det er det altså. Og måske vi også lige skal have noget ensfarvet her, selvom jeg kunne faktisk rigtig godt lide det. Det skal være blade. Ej, det er også for mærkeligt. Stop nu med at være mærkelig. Der er jo sådan en dørmer det her, hvor der er lige noget uhyggeligt nede under resten her. Det kunne være den her. Det synes jeg, vi skal gemme lidt herinde. Så lægger vi den under den her. Kan vi se noget? Altså, kommer den kun frem nogle gange, eller hvad? Nå, man skal tænde den. Okay. Jeg tror, vi slukker den. Han gemmer sig lige nu, ikke? Og så tager vi sådan nogle efterårsblade og lægger dem her ind i hjørnet. Så kan man se, de sådan ligesom blæst derind. Så tror jeg, vi lægger dem rundt omkring, og så dropper vi gulvtæpperne, fordi det var i virkeligheden en lille bitte smule mærkeligt. Hvorfor sagde I det ikke til mig? Det var for mærkeligt, og jeg ved det godt. Undskyld. Sådan der. Det er meget hyggeligere med de her bunker af blade, der ligger rundt omkring. Det er super godt. Og det er ikke for meget. Det er lige tilpas. Så nu har vi jo sådan set pyntet med Halloween-dekorationerne, men der er jo også ting, der kunne passe ind, som ikke nødvendigvis er kategoriseret som Halloween. Det kunne være en kniv, for eksempel. Det ville være ret Halloween-agtigt, ikke? Og så tror jeg også, vi skal have nogle flere slags planter. Sådan en her, for eksempel. Hvor? Der. Ja. Ej, wow. Så bare noget, der passer ind. For eksempel nogle bøger. En ko med æbler. Oh my god, det er hyggeligt. Det skal vi helt sikkert have. Og den skal stå heroppe sammen med spøgelset, hvis der er plads. Altså, der må også godt bare stå nogle ting, som kunne være sådan lidt tilfældige på sådan en gårdplads. Eller
i en god butik. Og det kunne godt være sådan en spand her. Den kunne tilfældigvis godt stå der. Og en hestesko, den kunne tilfældigvis godt lige ligge her. Så hvis vi lige finder nogle tilfældige ting. Åh, tønder! Tønder skal vi helt sikkert have. Det synes jeg er herre Halloween-agtigt. Og den var lidt stor, den tønde der. Jeg tror, vi skal have en, der er lidt mindre. Er der nogen, der er mindre? Den her har et håndtag. Ej, det er jo overhovedet ikke mindre jo. De er herre store. Så stiller vi den derover, så er den lidt langt væk, ikke? Okay, den her, den er måske også rimelig Halloween-agtig. Skal vi hænge den her? Lidt uhyggeligt, ikke? Hænger der bare en læg på væggen. Så der er faktisk sådan en lidt uhyggelig kniv her. Jeg tror, den kommer fra survival-kategorien. Kan den være her? Ikke sådan lige der. Den kan ligge der. Okay, den ligger nedenunder på gulvet. Fedt. Vi kan også godt lægge den herover. Den er meget god at have. Og så har vi nogle Halloween-cookies her. Det er lidt svært at se dem, men de ser sådan her ud. Nogle Halloween-muffins. Og så tror jeg faktisk, vi er færdige med at pynte. Jeg har også fået fyldt lidt op på hylderne. Der er en slags radio der, men der er også en anden slags radio her. Jeg tror, de begge to kan nok det samme. Men så har vi fået en terrasse her. Det er da ret hyggeligt, og vores græskar er faktisk begyndt at vokse op. Hvor er det fint. Ej, hvor lækkert. Så kan vi altså også holde Halloween her. Hvor fedt. Hvis du har idéer til noget, jeg skal lave i Houseflipper, så skriv det som kommentar. Ellers må du have en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej.